Hvis jeg var lige så elendig og ringe som dig, så har jeg skudt mig selv. Helt ærligt. Gør det ondt at være så dum og ringe? Hvis jeg var lige så ringe og dum som dig, så tror jeg, jeg har haft ondt. Jeg håber godt nok ikke, at jeg bliver lige så dum som dig. Så tror jeg slår mig selv ihjel. Kommer du med ind? Hold kæft, hvor var du en idiot i matematik i dag. Du ved ikke engang, hvad 2 plus 2 er. Det er sikkert, fordi dine forældre hader dig. De gider ikke hjælpe dig, fordi du er så dum. De ønsker sikkert, at du aldrig blev født. Du er både dum og lugter. Det er derfor, vi ikke gider sig ved siden af dig. Så er det sengetid, lille skat. Slukker du selv lyset? Far, Ja, min skat. ikke noget alligevel. Og den der iPad, den slukker du om 5 minutter, ikke? Så sov sødt og godnat.